nummer 3, Julie Schack Nielsen og Holstegårds D'Artagnan holder klar på opvarmningen. Og resultatet for Emilie Nielsen, det blev til en stilkarakter på 7,8. Emilie, hun havde en enkelt fejl med sig fra tidligere gennemridninger. Emilie, hun havde med 0 fejl her i finalerunden i dag, og slutter således med et resultat, der hedder 6,8. På banen har vi nu Lærke Grønberg Jensen og Niklund Malakka. Jeg er kommet til finalen med 1,5 point. Lærke, hun er 14 år gammel, hun rider på en 19 år gammel pony. Hendes bedste resultat er en anden plads i Danmarks Cup i 2015. Hendes træner er Eva Kruse Helmers. Hun drømmer om at få nogle gode ture, inden at Malakka skal videre til den næste rytter. Hendes sponsorer er Lindegården Auto, Michael Madsen og mor og far.